Her har vi en induktionskogeplade fra Witt. Absolut en topmodel inden for kogeplader. Det er en kogeplade med 6 zoner. Den har booster på alle zonerne. Og den har 3 flexzoner, det vil sige, at de to kan kobles sammen 3 steder. Betjeningsmæssigt har den 9 varmetrin, som giver en fleksibilitet i forhold til den temperatur, man ønsker, at den skal koge på. Designmæssigt der har den facetslebende kanter, hvilket betyder, at skulle man komme til at køre noget imod den, så slår den ikke så let fli af den. Og derudover så er det også designmæssigt, at det er stiligt. Og ellers så har den ikke nogen mærke eller nogen reklamation. Den er helt sort, og det gør også, at den passer ind i hvert design. Ellers så er den med glas malet sort. En detalje i forhold til det er, at den også er malet sort under undersiden, hvilket gør, at selvom der kommer lys ned fra M-hætten, så kan man ikke se elektronikken, som man ellers kan i mange andre kogeplader. Og glasset her, det er super let at tørre af og holde ren. Det er behandlet sådan, så at det sørger for, at det er ting, der skulle falde ud på den, ikke brænder så hårdt fast. Så det gør altså også, at den er let at holde ren. Og ellers er funktioner, som sagt, så har den de her 6 kogezoner. Den er mulig at sammenkoble 2, så man har 3 store zoner. Og derudover så har den, hvis man for eksempel har en langpande, som man kan følge med, så hvis man stiller den hen over de 2 af zonerne, så har den en automatisk brugfunktion. Den opfanger selv, at der står noget hen over begge plader, og så tænder den automatisk for dem, og så kan man vælge sin temperatur ud fra det. Og ellers så har den som sagt boosterfunktionen på alle zoner. Det betyder, at den kan bringe vand i kog på under 90 sekunder, så er man fri for at stå og vente på, at ens ting skal komme i kog, inden man kan komme i gang med sin madlavning. Og ellers af funktioner, så har den låsefunktion, sådan så den er børnesikret, og sådan så man kan låse den på den temperatur, man har valgt. Den har restvarmeindikator, sådan så man kan se, når den er blevet kold. Og ellers så har den timerfunktion på alle 6 zoner, sådan så man har mulighed for at indstille en tid, man ønsker, den skal koge på, og så får man et signal, sådan så man har mulighed for at slå den fra. Og noget, som ellers Witt har udmærket sig i forhold til, det er dens keep warm funktioner, som det hedder. Det er, den har 3 trin på 42 grader, som man kalder en smeltefunktion i forhold til chokolade eller hvis man skal smelte smør. Den har en hold varm funktion på 70 grader. Det er, hvor noget det bliver holdt varm i forhold til, at bakterierne bliver dræbt, uden at det står og brænder på. Ellers så har man mulighed også for at køre den helt op på 94 grader, hvor den holder noget i let kog. Så det er nogle rigtig fine funktioner. Og det er simpelthen, at man trykker på hold varm funktionen, og så kører den selv op på den valgte temperatur, og holder det, man har stillet på kogepladen, på netop den temperatur, lige så lang tid man ønsker. Det er super smart feature, der er på de her hvide kogeplader. Den har også stop and go funktion. Det vil sige, har man haft alle 6 plader i gang med at lave noget mad på hver, og man har indstillet dem på en bestemt temperatur enkeltvis, og man lige er nødt til at gå fra sin kogeplade i 2 minutter, så er det smart, at man lige kan trykke, at man skal gå væk, og når man så kommer tilbage og starter den igen, så starter den på de samme temperaturer, som man har valgt på de 6 zoner. Så er altså rigtig mange fine funktioner på den her kogeplade. Man får rigtig meget kvalitet i forhold til rengøring, i forhold til design, og man får super mange funktioner, så det bliver en fornøjelse at stå og lave sin mad. Og elektronikken i den, værd at nævne, det er, at elektronikken i den er den samme, som Miele også bruger i deres elektronik, så det er virkelig også noget, der holder i rigtig mange år. Kogepladen er dansk design, det er tyske dele, såsom elektronikken, og så det hele det er samlet i Frankrig. Så et mærke, som er 100% europæisk, og det mener vi også, at det er kvalitetsstempel i sig selv.